Okay. Velkommen til åbent samråd i Udenrigsudvalget, og velkommen til udenrigsministeren, velkommen til medlemmer af Udenrigsudvalget og Retsudvalget, og velkommen til tilhørende. I dag der behandler vi udelukkende samrådsspørgsmål M, der omhandler herboende. Fordi trykket gik af trykkoden. Og det falder jo de der faser, hvor man starter med at prøve, om man ligesom kan tale problemet væk, ved at lave meget, meget aktivt outreach og prøve at forklare, hvad Danmark er for et land. Og ja, der er nogen, der står og brænder en koran og nogle flag af, men det har ikke noget med danskerne, som de fleste gør. Når politiet står der, så er det fordi, vi har retten til at forsamle sig og demonstrere, så det er ikke fordi, at politiet ligesom sanktionerer det. Det er jo sådan trin 1, og så vurderer man, er det nok til at få det her til at gå væk, om man vil, og det var det ikke. Og det er jo så baggrunden for, at vi nåede den konklusion, at så tager vi det her initiativ, som jo er et fuldstændig legalt initiativ, som også er støttet af flertal i Folketinget. Og det fornemmer jeg, at der fortsat er en uenighed om, og det er jo fair nok, men at bruge den uenighed til ligesom at tegne et billede af, at der skulle være en eller anden navngivende ambassadør, der ligesom kan svinge taktstokken over den danske regering, det er et fortegnet billede. Så er det Peter Skaarup igen. Jeg skulle lige starte med at spørge formanden kort. Vi kom lidt sent i gang, men hvornår er vi færdige? Har vi ikke mere tid? Bare lige. Vi er stadigvæk kvart over vi. Okay, så må jeg hellere samle lidt sammen her, for jeg havde egentlig forberedt, vi havde måske en time i alt, men det blev jo kun noget kortere så. Okay. Nå, godt. Det jeg lige skulle sige, det er jo godt, at Jon Steffensen er regeringens sådan fremmeste ambassadør, ligesom under tredje behandling, hvor det stort set kun var Jon, der tog ordet til at pakke regeringen op. Så det er godt, at vi får det med i dag også. Vi får det med i dag også. Men det, jeg vil spørge om, det er, at udenrigsministeren siger ligesom her, at efter regeringen er kommet med sit udspil, så er, møderækken slut, altså så er der ikke mere at gøre. Sådan forstår jeg udenrigsministeren. I august måned var jo, at man sagde, at man ville gøre noget. Men det var meget uklart, hvad det egentlig var, man ville gøre. Det var i hvert fald uklart for Folketinget. Det kan godt være, at det var rimelig klart for udenrigsministeren, hvad udenrigsministeren og regeringen gerne ville. Så derfor er det jo faktisk relevant nok, og det er derfor, jeg vil bede om den der tidslinje, hvad der i øvrigt har været af mødevirksomhed. Fordi der er mange måder at gribe ind på, og det er jo også det, vi diskuterer rundt omkring på møder i den der periode. Hvordan vil man gribe ind? Hvordan skulle en koranlov se ud, hvis den overhovedet skulle blive til noget? Der er jo også stor uvidsthed, om den overhovedet bliver til noget, om regeringen kan gennemføre det, fordi der er jo andre partier, der er meget skeptiske. Generelt er der meget stor skepsis i Folketinget overfor det. Så er der hele diskussionen med Sverige, hvor man tænker, som udenrigsministeren er inde på, jamen hvis Sverige gør noget overhovedet, det er jo sådan set dem, der måske har den største udfordring med, som udenrigsministeren siger, med angreb på ambassader, ligesom Danmark havde under Mohammed-krisen. Så der er mange diskussioner op at vende, og derfor er løbet måske i udenrigsministerens øjne kørt, men det er bestemt ikke kørt set med Folketingets øjne. Der sker rigtig meget i den her periode. Derfor gerne en oversigt over tingene, som vi kan bruge til noget. Og så vil jeg godt høre, når nu vi ved, at der har været hele den her møderække, kan man så ikke forud alle misforståelserne, for det er åbenbart misforståelser, ifølge udenrigsministeren, at OIC og ambassadørerne har haft noget med det her at gøre, kunne man så ikke gøre det tilgængeligt, så vi kan se, hvad har der været drøftet på de her møder mere præcist? Det fremgår jo af artiklen i Frihedsbrevet, at Udenrigsministeriet har mørklagt alt andet end deltagerlisten på møderne af hensyn til udenrigspolitiske interesser, som det hedder, ifølge Udenrigsministeriet. Synes udenrigsministeren ikke, det kunne være fint så, at vi fik oplyst om, hvad er der blevet sagt, hvad der er blevet
fortalt på de her møder. Altså et referat af møderne kunne tilgå, hvis ikke offentligheden, så i hvert fald Folketinget. Fordi det vil da gøre det lidt nemmere for os at forstå hele det forløb, som udenrigsministeren han meddeler her. Så altså ved de her mørklagte ting, vil det blive noget, vi kan få indblik i, enten åbent nu her, eller lukket i forbindelse med et samråd, eller hvordan? Det får ministeren så lejlighed til at svare på. Så må jeg ikke først sige, at jeg oversender gerne en liste over alle de møder, der har været med datoer og sådan noget. Men det bliver sådan lidt konspiratorisk i forhold til det, der egentlig er spurgt til. Altså, jeg synes, man skal huske, altså både spørgeren og spørgeren, der ikke er her, hvad det er, man egentlig har spurgt om. Og det, man har spurgt om, det er, har regeringen været presset til at tage et initiativ? Og det har jeg gjort rede for, og det er den sammenhæng, jeg siger, møder, der har fundet sted efter, at regeringen har meldt ud, hvad for et initiativ vi tager. Og vi sagde meget klart den 30. juli, jeg sagde det selv, jeg stod derovre og sagde det, at regeringen kommer til at lave et lovindgreb. Og efterfølgende møder er jo ikke relevante i forhold til, om regeringen har været udsat for et pres på at indtage det her synspunkt. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Det sagt, så må I få alle de lister over alle de møder, der har været med alle mulige ambassadører, men I kommer ikke til at få referaterne. Og det er bare helt principielt, fordi der er en forventning om fortrolighed i diplomatiske samtaler af den her karakter. Og hvis man ophæver det, så ophæver man alting. Altså, så det kan ikke komme til at ske. Jeg har jo for så vidt allerede taget en lille smule hul på det, der gav den her gennemgang af de møder, der var fra 31. januar og frem til min egen udmelding, hvor jeg sagde, altså hvad har været temaet for de møder, der har været, og hvor jeg også har sagt, hvad vi ikke har talt om. Og igen, altså, der er jo ikke noget odiøst, overraskende, mærkeligt, opsigtsvækkende, eller hvad ord man nu kan finde på, i at nogle lande af den her karakter har de synspunkter, de har. Altså, det vil jeg også vide uden at holde møde med dem. Altså. Så det er jo ikke ligesom det der sagens genstand. Sagens genstand er, om de holdninger har gjort, at Danmark er blevet presset uden en bestemt position. Og det har jeg udtømmende gjort rede for, at ikke er tilfældet. Og på den måde kan jo ikke komme det rigtig meget nærmere. Men altså, en datolinje, både før, under og efter og sådan noget, det kan vi sagtens oversende. Det er måske meget god idé lige at få skriftlige spørgsmål, så vi kommer til at svare altså forventningsmæssigt, ikke? Og hvis det så mig ned i, om spørgeren har mere tillid til den palæstinensiske ambassadør, end han har til mig som Danmarks udenrigsminister, så det kan jo ikke rigtig, det må spørgeren jo afgøre med sig selv. Tak for det. Så er det Peter Skaarup. Ja,